Jeg hedder Per, og jeg er født i Nyrød. Jeg er født nede på Nyrød station, og har flyttet til Græsbjerg i 1943 med mine forældre, og jeg er født i 42. Og har boet i Græsbjerg i mange år. Og så har jeg været i lærer inde i Vordingborg hos Iversen inde på Vordingborg Maskinværksted. Der er mange, der tror, jeg også har lært op hos Otto, fordi at de kender mig faktisk kun deroppe fra, de fleste mennesker. Men det foregik i Vordingborg, og så var det jo sådan, da jeg var ved at være udlært, så havde også fat i ham har jeg jo kendt siden jeg var sådan en lille dreng. Og så havde jeg fat i mig, Per, kan du ikke komme ud om aftenen og dreje lidt for mig, fordi jeg har sgu ikke nogen, der kan dreje. Nå jo, det må jeg jo så gøre. Så jeg var oppe hos ham der, inden jeg blev udlært og dreje. Så blev jeg udlært, og så var jeg jo ungsvend inde på Vordingborg Maskinværksted. Men at være ungsvend dengang, det var ikke nogen fed fidus. Der fik man faktisk ikke noget for det. Så Otto havde en masse at lave, så havde jeg fat i mig ind der, vi mødtes ude i jernhandlen, i Vordingborg jernhandlen. Den eksisterer ikke mere. Så siger jeg, hvad kan du ikke komme ud og hjælpe mig, fordi at vi skulle på den. Jo, ja, jeg vil give dig 10 kroner mere i timen, end du får derude. Nå, men jeg kommer i næste uge. Så var vi startet op, så skulle jeg, det her, det skete i april eller maj. Nu må jeg ikke hænge jer i datoer og årstal, fordi at jeg blev lige så glemsom som I er. Så det skulle nok nogenlunde gå. Så var jeg der til at skynde at være soldat 1. november. Så jeg skulle jo op til Autorådet op ved Frederiksværk. Jeg skulle være marinsoldat, og det var altså ikke let at komme til Frederiksværk dengang. Det var i 1960. Så der skulle man jo rejse dagen før, fordi der skulle man jo helt op til Roskilde, og så skulle man med bus, og vi skulle stille som 10, og jeg kunne ikke være deroppe før klokken den var over middag. Så jeg skulle have fri dagen før. Det går ikke, sagde jeg også, fordi at vi skal fandme være færdige med det her. Men jeg skal sgu da møde det op. Det er lige meget, sagde han. Hvis du bliver her i dag, så kører Alex der til Frederiksværk i morgen tidlig. Så det gjorde han. Så var det. Nå, men jeg var så marinsoldat og blev søsyg af helvede til. Og så kom jeg ind og gå ind på Holmen inde i København. Og da jeg havde gået derinde et halvt år eller 3/4 år, så var det ikke så sjovt mere. Der havde vi både set Tivoli og alt det. Og vi fik jo ikke så høje hyre, så vi havde ikke råd til at rigtig gå i byen. Nå, men så blev jeg jo hjemsendt i 1962 imellem jul og nytår. Og inden vi nåede Vordingborg, vi var nogle stykker hernede herfra, der var nogen, der skulle videre til Lolland og Falster. Så havde vi jo brugt alle vores penge. Så da jeg nåede til Vordingborg, der havde jeg ikke en krone. Så tænkte jeg, hvordan fanden klarer vi det? Jeg siger, ja, du går sgu lige op og snakker med Otto. Det kunne jo være, at jeg havde noget. Jeg havde jo planer om, at jeg skulle jo til Odense. Jeg har sgu aldrig kommet til Odense uden at besøge min storesøster. Nå, men jo, jeg har i hvert fald til 14 dage. Nå, det er fint, så er der lidt at gå i gang med. Og de 14 dage, de blev så til 32 år. Og Otto, han var jo en sjov mand. Han var sådan set et godt menneske for dem, der gjorde de ting, jeg gerne ville have. Og dem som ikke rigtig levede op til hans forventninger, de blev sendt ud af porten igen. Og havde de snydt ham, så var der ikke mere at gøre, så var det bare afsted. Så kunne de hoppe på tungen herfra til København. De kom aldrig ind i varmen med. Nå, men vi skal jo i gang med
hvad sådan en smedværksted som det oppe i Nyrød. Jeg startede jo op på Hovedgaden 13, og det var jo ikke andet sådan det var en stor garage. I den ene halvdel af værkstedet, der var cementgulv, og i den anden halvdel, der var jordgulv, fordi det var der håndbolden stod, og essen den stod. Og den var næsten lige så vigtig dengang som det andet. Men der blev jeg så mere og mere af det, som jeg kalder smedearbejde og maskinarbejde og forskellige montagearbejder og sådan noget. Men der gik vel et års tid, vil jeg tro, deroppe, og der lavede vi jo reservedel til gravemaskiner. Der drejede vi jo selv aksler og sådan nogle ting der. Det var ikke så moderne med, at man gik ind på EDB'en og sagde, at jeg skal have det og det nummer, og så lå der 20 derhen. Nej, der må vi ud og finde et stykke stål, der måske kunne bruges til det, og så drejede vi en aksel, og så var det i orden. Sådan var det. Så var det en anden smedje nede midt i byen på Skovstræde nummer 1, som den hedder. Den blev så ledig på et tidspunkt, fordi der var Smedefinn. Han havde jo lejet sig ind. Alle kender Smedefinn. Han havde lejet sig ind og startede med at lave centralvarme og VVS-arbejde. Og det var vi ved sådan at gå lidt væk fra. Men han købte så et andet hus oppe i Hovedgaden, og så lejede Otto sig så ind ned på Skovstræde nummer 1, og så flyttede vi derned. Det gik jo også mægtigt fint. Der var jo 6-7 gange så meget plads, som vi havde oppe i det andet. Så det var jo helt vildt, det der. Og vi vidste næsten ikke, hvad vi skulle bruge al den plads til. Dengang, der var vi 3 mand ansat hos os. Så nu skal jeg passe på, så gik der et års tid, så blev Otto enig med den gamle fru Christen, den gamle smedekone, at han skulle købe bygningen. Det gjorde han så. Og det var jo også meget fint, så gik der ikke andet. Ikke engang et halvt år, tror jeg. Så faldt taget ned, så faldt det hele sammen. Så stod vi og kiggede noget på det, da vi kom om morgenen. Det var heldigvis sket om natten. Så stod vi og kiggede noget på den ruin, da vi kom om morgenen. Hvad fanden gør vi så? Ja, vi måtte jo have ryddet op. Og så begyndte vi at arbejde udenfor og op i et lille værksted bagved. Og så fik Otto lavet nogle tegninger og fik fat i Skud og Aksen. De lavede beregninger af stål og spær, og Mogens Forstrøm, han blev sat i gang med at skulle mure. Og så kom værkstedet til at se ud, som det ser ud i dag. Nu er det så blevet lidt kønnere det sidste års tid. Det er dejligt at se. Så begyndte vi jo. Dengang der lavede vi jo, nu skal jeg lige se på mit udmærkede manuskript. Der lavede vi jo, det var jo meget her omkring, det foregik. Vi havde jo Nyrød Mejeri, og vi havde teglværket, og der var dengang lavede vi også centralvarme, og vi lavede oliefyr og så, men det var nærmest her i omegnen, og så arbejdede vi jo noget for bøndergårdene, og så havde vi Marienlyst og Iselænge som kunde, og der var jo nogle redskaber, der skulle svejses lidt på en gang imellem. Og så var der jo hele øvelsesterrænet ude på Kulsbjerg derude. Der lå jo mange smågårde og husmandssteder og sådan noget, og de havde jo alle sammen selvstændige vandværker. Så de der pumper der, de skulle jo også repareres og vedligeholdes. Så det lavede vi også. Og grusgravemaskiner og sådan noget. Så blev det teglværket. Der var det jo sådan en gammel spandkædemaskine, og den gik jo i stykker mindst 1 gang om dagen. Det var noget værre og noget, de kørte rundt med det. Men vi fik jo lavet det. Så begyndte vi at reparere på kornfirmaer ude på Sydsjællands Korn, da det lå ude i Algade, der
hvor Shell-tanken er nu. Der lå jo et gammelt kornfirma der. Det reparerede vi også. Det var jo med træelevatorer med remmen, hvor kopperne var boltet på, og så nogle gear og sådan noget intermistisk noget. Og det var noget, der var blevet lavet. Det var noget, som blev lavet ude på Vordingborg Maskinværksted, da jeg var i lærer. Men så ved jeg sgu ikke, hvordan Otto var altså god til at få gaflet sig ind. Så her stjal jo den kunde fra Iversen, og så snakkede de ikke samme stykke tid. Så begyndte det jo også med entreprenørmaskiner. Så blev det jo moderne, så skulle der jo graves kloakker og alt muligt rundt omkring. Og der var så, det startede sådan set med Hesje for Tavernøje, det var mens jeg gik i skole. De skulle flytte Kalhavelavnen hernede, der blev jo lavet ny dæmning over kløften dernede. Altså. Og den gik jo, det var nogle frygtelige gravmaskiner, de havde den. Så det gik jo i stykker hos Danset, så det havde også jo arbejdet noget på. Og så på et tidspunkt, det var Hesje for Tavernøje, sagde det. Han købte så nogle rendegraver, der hed Hymas. De kom op fra Norge. Og der gik skovlene jo i stykker hos Danset. Og det kom han jo så og fik svejset også. Og der var et firma inde i Ballerup, der hed Nordisk Maskinimport, der importerede de her Hymas. Og de importerede også noget fra Sverige, der hed Tranåslæsser og så. Og det var virkelig godt for os. Men det var ikke ret stærkt. så fandt Hymas, Nordisk Maskinimport, de fandt ud af, at skovle til de maskiner, det kunne vi sgu da lige godt lave nede i Nyråd. Og så begyndte vi at lave skovle, og vi havde lavet til flere af entreprenørerne, og det havde de jo set, de gik jo ikke i stykker. Så begyndte vi at lave skovle til dem, så vi havde sådan en hel produktion med det. Så se en gang, hvor langt kom vi så. Så begyndte vi jo... Så Hesje, han skulle have en større maskine, så han købte en maskine ned fra noget, der hedder Johannes Møllers Maskinfabrik ned over Jærstad. Og det var også nogle frygtelige maskiner. De gik også i stykker hos Danset. Og det var virkelig godt, så der var et behat på mand mere på værkstedet. Og det var både lørdag og søndag og aften, og altså det skulle køre. Og Pisak nede i Sakskøbing havde også fået købt det. Det var nogle frygtelige maskiner. Men de var gode at reparere. Og så, når vi så skulle vi jo have reservedæk. Så ringte vi ned og sagde, nu er højreaksen, den er bukket, og en anden, den var flækket, og lejerne var smadret. Så sagde Johannes Møller dernede, altså sådan rigtig lyd. Det kan ikke passe, for herover der går de aldrig i stykker. Men jeg glemt bare over i Jylland, der var en stor grusbunk, de gravede i derovre, og herovre, der var det ler. De kunne slet ikke holde til at grave herovre. Men de fik da så lavet nogle bedre maskiner, men de gik jo også i stykker. Og så skulle det jo så også serviceres.